Og igen YouTube, det her det er episode 2 af min single play ting her. Og vi klipper altså lidt i videoen. Hej YouTube igen. Det går jeg har været nede mine rimelig meget. Men jeg har ikke fået noget firma. Det er jeg meget ærgerlig over. Så det siger jeg rimelig lidt. Men altså, jeg tror snart vi kan komme og lave noget. Hvis jeg snart vi kan komme til at lave noget strøm, det vil jeg være rigtig glad for. Fordi så kunne vi godt nok komme i gang med en hel masse ting. Men jeg fik en del møgl. En del møgl. Nå, jeg træt ting til det her år. Det bygger jeg op i. Stikke rose. Er der noget af stikke rose? Stikke rose, ja. Okay, jeg tror lige at... Nej, det tror jeg ikke. Og det var bare på okay. Vi kan først gøre en generator. Men vi er ikke nok på en generator til nu. Jeg kan komme i gang med at lave. Vi er faktisk ikke rigtig sådan... ikke helt lave noget endnu. Så sagde jeg til hende. Okay, jeg tror at jeg får noget mine latte. Jeg vil bare gå ned og kigge nogle grotter efter nogle diamanter. Så gør jeg det. Hej igen. Jeg er lige ude og kigge med en kondenser. Ja, sådan jeg har fået lavet. Se, kondenser. Men jeg var kun lige nok til det, så jeg tror så godt jeg kommer med at stikke rose. Som jeg kalder det. Stikke rose. Der er allerede kommet med at stikke rose. Så prøver jeg godt nok hurtigt ved det, så jeg med at komme samtidig. Noget stik i rase. Der var en ko. Lad være glo. Vi er da mægtige fine venner. Vi to der står en ko. Lad være glo. Vi er da mægtige fine venner. Vi to der står en ko. Lad være glo. Vi er da mægtige fine venner. Vi to der står en ko. Lad være glo. Everybody dance now. Everybody dance now. Vroom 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 vroom. Hey, så. Jeg er mongol til at bygge. Easy, jeg er mongol til at sætte blocks. Der står en ko. Lad være glo. Det er min vigtige fine venner. Vi to der står en gris. Lad være fis. Vi er de mægtige fisende venner. Vi to der står en ko. Lad være glo. Vi er de mægtige fine venner. Vi to. For der står en ko. Lad være glo. Vi er de mægtige finte venner, vi to vi finder sammen, for det er en lang, vi er da mægtige lamme venner,
står en lam. Lad være kram. Vi er da virkelig lamme, begge to. Jeg står en lam. Lad være kram. Der står et kram. Lad være skram. Der står en kam. Og lad være slam. When vi to, der står en gris. Lad være fis. Det så bare lol. Tung. Nej, lol. Og hvis jeg har svaret til. Så det er en tungsten, det er 2 tungsten, det er 3 tungsten, jeg er til sammen. Der står en kav. Lad være havn. Vi er der rigtig fine venner. Vi to, der står en god. Jeg kan bruge sådan en halv stik på den. Til at koge her en gang. Lad være sprang. Vi springer begge to som en lille lam ged. Der er så en lam. Lad være stram. Små søde stive pigge. Der står en lam. Så stop med at kram. Fordi de lamme kan lide at kramme. De står en lam. Så sådan noget pik. Der er fake. For der er mega meget fake. Der står en gris, så står en fis. De fine venner, vi to, der står en gris. Lad være fis. Laver man en generator? Hvordan laver man en generator? En generator, der virker. En generator, der virker. En generator, der virker. En generator, der virker. Okay, jeg tror det bliver det her afsnit for i dag. Hej YouTube. Bow. Det People's Game over here. Ses.